Denne video fortæller dig, hvad du kan forvente til din første samtale med en psykolog. Psykologen vil introducere sig selv, og derefter forklare dig om de rammer og den arbejdsmetode, hun bruger. Psykologen tager notater, fører journal, og alt bliver behandlet fortroligt. Et par eksempler på, hvad du måske gerne vil spørge om. Hvor lang tid kommer det til at tage? Hvor meget kommer det til at koste? Hvad vil der ske? Hvilke forandringer kan jeg se frem til? Hvad sker derefter? Det afhænger af, hvilken metode psykologen bruger. Du bliver nødt til at spørge dig selv om du passer sammen med psykologen, og om du vil være i stand til at åbne mere op på længere sigt. Tag dig god tid. Det er helt i orden ikke at bestille en ny tid lige med det samme. Gå hjem og tænk over, om psykologen kan give dig den hjælp, du søger, eller prøv en anden. Når din første samtale er over, og du har haft en dags tid til at tænke over den, er det vigtigt at evaluere, hvordan du har det. Du kan bruge vores værktøjer til at gøre det. Du bør vente med at bestille tid til endnu en samtale, indtil du har vurderet, om dig og din psykolog har den rigtige kemi. Du kan altid vende tilbage. Husk på, det kan blive bedre.